Okay, undskyld. Andreas? Hvad? Gå nu væk med dig! Gå hen og læg dig! Han går helt op i sin uler. Det er kraftedeme klart, når den står og skubber til mig hele tiden, mand. Må den ikke det der? Nej. Hvorfor? Det var nok ikke for sjov, at jeg sagde, at han skulle lægge sig. Han vil bare gerne snakke med dig, tror jeg. Jeg er ligeglad. Det er kraftedeme ulækkert, det der, mand. Hvorfor fuck er det også de røde, jeg skal være mod? Hold kæft, mand. Prøv at se, mand, hvor er det fucking ulækkert, det der. Hold kæft, mand. Der er fucking 0-10 score, mand. Hold kæft, mand. Du Prøv at se, så kommer jeg ind på siden af. Slap fuldstændig af, mand. Nej, jeg ved fandme ej. Det er kun et spil. Goddag, mand. Okay. Hvad er det ellers? Nej, hvis der kommer en bagfra mig om lidt. Så der er død med dig, mand. Du er kraftet med det er det. Så kom frem med, så skal jeg kraftedeme skyde jer små hoveder i stumper stykker. Så rammer jeg ham ikke engang, mand. Måske et dårligt aim, du har. Måske, at jeg ikke kender mappet, skal du se. Ja, okay. Det kan ikke altid være mappets skyld, hvis du kan sige. Hvis du ser, kan det ikke være mappets skyld, du rammer ham, vel? Hvad? Jo, om 2 minutter. Jeg skal nok lufte ham. Så sidder han derinde og wanker den lille noob, mand. Han kender måske nogle gode spots i det, Martin. Jamen, han kan da sutte min rådne diller, kan han. Ingen kan lave noget sygt, så jeg får flere igen. Hvis jeg dør af dem der nu, jeg går fuldstændig amok og live, og jeg ved ikke hvad, mand. Og går ud og køber X22 eller EA eller et eller andet. Men prøv at se, han kan jo ikke blive ved med at sidde derinde og wanke folk noobs eller hvad. Alle de sidder bare fucking og wanker, mand. Hvad er det score? Det er svært til at løbe. Uzi, hvad er det score? Prøv at se igen, mand, hvor det fucking klamt. Uzi, hvad er det score? 0-200. Jeg troede, at du selv var god til Modern Warfare. Ja, men prøv du at gå ind i Counter-Strike og spille et map, du aldrig har spillet før, og alle andre, de bare kender det. Ja. Prøv du lige det? Og så ser du bare under dem fuldstændig. Det vil jeg sikkert nok. Nej, gud du ej, mand. Nu kan du ikke sammenligne din account med Modern Warfare, vel? Jo, på det punkt kan. Okay, på det punkt kan du vel godt, men ellers kan du ikke. Man! Så kommer jeg næsten helt op til ham, så sidder han bare og wanker og venter på, at jeg næsten er op, mand. Han skal jo bare gøre det mere provokerende for mig. Og sjovere for os. Knipper han.
hans oldemor, mand. God fornøjelse.